Christian Løstrup og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Det er FCK-præmisser nu. Michael Johansen. Og der tror jeg slaget er tab for Brøndby. Meget, meget elegant og overbevisende af FCK. Super rykker ind i feltet i stedet for mødebolden her foran den. Og Arne Pott. Michael Johansen, Morten Nielsen. Christian Løntrup og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Op i det lange hjørne, Mogens Krogh ser den ganske enkelt for sent. De kommer for sent ud og får blokeret i forsvaret. Og i dets udligning, altså Diego Thur, 26,5 minut spillet. Et kanonbrag af forsvarsspiller og markeringsspiller Diego Thur. Carsten V. til Per Fransen, han er ikke offside, Mogens Krogh ud, og straffespark, yep, nøjagtigt som sidst, eller var det forrige, nej sidst, og forrige gang i øvrigt, på Brøndby Stadion, mellem de to storkøbenhavnske ærkerivaler, straffespark for tredje gang i træk på Brøndby Stadion, og det er Lars Højer, der lægger bolden til rette, han scorede forrige gang, og sidste gang, altså de to seneste gange her, på straffespark, Lars Højer. Spillet lidt mere end en halv time, og FC København i front med 2-1. Det virker med selv et kvarter tilbage, som om FCK'erne stadig har krammet på Brøndby. Carsten V. Jensen. Christian Løndstrup. Michael Johansen. Det er FCK-præmisser nu. Michael Johansen. Og der tror jeg slaget er tab for Brøndby. Meget, meget elegant og overbevisende af FCK og påfaldende passive Brøndby-folk, som vi har set det i de sidste 15-20 minutter. Målscorer Michael Johansen, et eminent stopfinde, et godt træk væk fra Jens Risager, og bolden lagt over længst væk fra Mogens Krogh. 3-1 til FC København, der mangler 6 minutter. Per Fransen overfor Kenneth Rasmussen. Og så kommer Carsten V. Jensen væk fra Kenneth Rasmussen. Carsten V. Mogens Krogh tør ikke rigtig noget den omgang. Så kommer Christian Løndstrup til gengæld og 4-1 til FCK. En total afklapsning af Brøndby, der havde så meget at byde på i første halvleg, undtagen mål. Og det bliver straffet altså i den anden halvleg, hvor den sidste halve time totalt har stået i FCKs tegn. Igen stor, stor passivitet hos Brøndby-folkene hele vejen rundt. 4-1. Carsten V. tog det store arbejde og den lange tur, afslutter Christian Løndstrup i nærmest et tomt mål. Kampen skred frem, formåede FC Københavns midtbane ganske langsomt at arbejde holdet ind i kampen. Peter Nielsen ude foran feltet, og lidt ufortjent 1-0. På det tidspunkt var det egentlig kun Carsten Hemmingsen, der med et langskud havde forsøgt sig udefra, men Mogens Krogh overlistet af Peter Nielsen. Der ser vi det, et følt indersidespark ude ved stolpen, og altså 1-0 til FC København. Mogens Krogh reagerer en smule for sent. Og pludselig gik det stærkt. Tode Jønsson hopper over bolden. Morten faldt i et langt løb over en halv banelængde. Og så står der 2-0. Følg her Morten Falds lange løb. Dan Eggen snubler. 2-0. Men følg så her FC Københavns markeringsspiller Michael Miu Nielsen. Jagter bolden ihærdigt. Glimrende set til David Nielsen. Tode Jønsson følger behændigt med. Balance og ro, og et glimrende mål af den færøske landsholdsspiller. Mogens Krogh et par meter ud af målet, Jønsson har set det, og 3-0 til FC København på et tidspunkt, hvor Brøndby ellers var ved at æde sig godt og grundigt ind i kampen. Peter Nielsen. Hurtig aflevering frem til David Nielsen, Dan Eggen stivner. God tid og 4-1. Og derved blev det 4-1 til FC København over Brøndby. En forholdsvis stor sejr efter spillets og chancernes fordeling. Men ikke bare en sejr, der brød med Brøndby-komplekset efter 6 nederlag i træk. Også en sejr efter overbevisende spil, der nu sender FCK i spidsen af den danske Superliga.
Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.